Når jeg fisker på kysten, så kan jeg godt lide at have alting i en æske. Så den her æske har jeg bygget selv. Der kan sidde 2-3 bombarderfløj i den ene side. Svivlerne sidder hernede under. Mine små plastikpinde her. Og forfangsmateriale samt mine fluer i den anden side. Jeg har sjældent mere end 10-15 fluer med ad gangen. Så har jeg det hele i et. Når jeg fisker med bombarderfløj på kysten, så bruger jeg 2 modeller. Den ene, det er en vandfyldt model, som hvis man fylder den helt op med vand, så er den synkende. Den anden model, det er sådan en intermediate her, eller let synkende model. Den vandfyldte bruger jeg meget hen over sommeren, for fordelen ved den er, at man kan lukke en lille smule vand ud, så er den flydende. Hvis man pludselig vil natfisker med nogle strimende fluer i overfladen, så er det en stor fordel. Den vandfyldte model, den synker horisontalt, når man laver spinstop. Den anden model, den intermediate synkende model her, den synker sådan her. Fordelen med den synkende model her, som synker vertikalt, det er, at hvis man vil hurtigt ned i dybet, så synker den altså noget hurtigere end den vandfyldte. Den vandfyldte model har en fordel. Det betyder, at når den sådan ligesom er kommet ned i det vandlag, den skal være i, så bliver den der. Når man skal have den her flette line igennem, et bombarderfløj, som muligvis er en lille smule vådt, så kan det faktisk være meget svært. Specielt hvis fløjet er en lille smule vådt, og som I kan se her, linen den vil ikke rigtig igennem. Sådan en flette line, når den bliver slidt, så bliver den også sådan lidt blød i det. Så det her, det kan praktisk talt være umuligt og rigtig irriterende. Det tror jeg, der er mange, der kender, som har fisket bombarderfløj ved kysten. Derfor har jeg hjemmefra monteret sådan et stykke ståltråd i min fløj. På den måde så tager jeg min flette line, stikker ind igennem det øje her, og trækker i den her ende. Vupti, så er den igennem. Min tråd her, den lægger jeg tilbage i æsken, så jeg kan bruge den til det andet fløj. Det her med ståltråden, det er den nemmeste måde. Men hvis man ikke lige er besiddelse af sådan et stykke, så kan man tage sin flette line her, lægge den dobbelt, og så sno den en hel masse gange. Det er lettere, det her med at putte den igennem væsentligt. Da den ligesom bliver lidt mere stiv i det. Sådan der. Normalt så monterer man sådan en svivl her som stop for sit bombarderfløj. Binder lige ud her. I svivlen her monterer jeg et 2,5 meter lang forfang. Forfang er ikke længere, maks 3 meter. Fluorkarbon skal altid gøres vådt. Traditionelt takkel. Hovedlinen igennem bombarderfløjet. Svivl som stop. 2,5 meter forfang og fluen. Det her, det er så det traditionelle takkel, som fungerer aldeles udmærket. Men vi kender nok alle sammen det her problem med, at forfanget hægter sig op omkring hovedlinen. Det kan nogle dage være smadret irriterende. I mange år har mine kammerater og jeg eksperimenteret meget med at lave et ophægtningsfrit system. Og ikke mindst her under filmoptagelserne har jeg faktisk nået frem til et system, som fungerer rigtig, rigtig godt. Løsningen har vi faktisk fundet her. Eller der er 2 modeller. Den ene, det er den her pind her, hvor man fører linen ind i den ene ende. Så er der lavet en slidse, hvor den kommer ud. Så monterer man her. Man drejer linen 4-5 gange rundt om pinden.
Og jeg laver en slise i den anden ende. Og der fører man linen ud igen. Og så trækker her. Så har man både et stop og en pind her, som fungerer som en fjeder. Det betyder faktisk, at den holder forfanget væk fra hovedlinjen. Under kastet ved vindmodstanden og presset fra forfang og flue, trækker pinden ud til siden. Og forfanget får aldrig fat i hovedlinjen. Det sker ekstremt sjældent. Så det her det er et fuldstændig ophængningsfrit system. Den ekstra løse pind er også med til at stabilisere fløjet i vandet. Man behøver faktisk ikke sætte nogen svivl på, hvis man vil. Så kan man montere fluen i linen her. Enten man fisker med nylon eller flette. Kan man, som jeg godt lide at fiske med fluorkarbon forrest, så har jeg lige en anden pind, jeg bruger, som jeg kan vise jer her. Den har samme funktion. Den har også den her fjederbelastning. Der kører jeg simpelthen bare linen igennem. Binder en svivl frem, som jeg binder på. Her bruger jeg en Palomar-knude. Så ser det sådan her ud. Så monterer jeg selvfølgelig forfanget i svivlen. Og der har jeg så min fjerdepind her, som også holder forfanget fuldstændig fri af hovedlinjen. Og det glider lige så fint igennem vandet. Altså, det er ikke noget med, det ser klodset ud eller noget. Altså, det fungerer rigtig godt.